Velkommen til møde i sammenlægningsudvalget. August måneds møde. Fraværende i dag er Jens Arne Hansen og Poul Mors. Til dagsordenen skal jeg gøre opmærksom på, at punkt 15 vedrørende en sag over i Langeskov med rundkørsler og anden. Vi efter aftale med borgmester Eivind Højer Nielsen i Langeskov foreslå tages af dagsordenen. Der er sket en udvikling i år omkring sagen, så man ønsker, at den ikke behandles her i dag. Og det ønske, mener jeg, at vi kun kan efterkomme. Så vil jeg foreslå, at vi behandler punkt 13 som det første. Det er lidt forlængelse af Jens Arne Hansens sygdom, hvor han meddeler, at han er helbredsmæssigt i årsagen, og det er ikke en slutfejl midlertid af sammenlægningsudvalget, sandsynligvis til 1. januar 2007. Og under den tegnede fravær, der indtræder første stedfortræder, er det også for den socialdemokratiske gruppe. Det har vi dermed godkendt. Værsgo, Annette. Tag pladsen. I denne forbindelse kan jeg så til almindelig orientering nævne, at vi i Socialdemokraterne laver en lille rokering i forhold til udvalg. Vi vil indstille Jakob Dagerhøj som formand i Kultur- og Fritidsudvalg. Og det betyder, at Jakob så flytter fra Teknik- og Miljøudvalget, hvor så Annette Rose indtræder. Og når Jens Arne Hansen kommer tilbage om 1. januar, så vil Jens Arne indtræde i Miljø- og Teknikudvalget. Og så kan jeg også fortælle, at vi har valgt Marianne Høj som ny gruppeformand. Dette til orientering. Og vi springer tilbage og starter dagsordenen med spørgetid. Der er et spørgsmål til udvalget. Det ser ikke ud til at være tilfældet. Næste er sager til skrivelser til orientering. Der er en skrivelse om forlængelse af kontakt for kollektiv trafik. Det her nye trafikselskab når jo ikke at træde frem til 1. januar 2007. Så derfor er der tale om, at vi forlænger kontrakterne. Og den anden er kvalitetsoversigten, som den ser ud for øjeblikket. Det var punkt 2. Punkt 3. Politik for nærdemokrati. Der er det jo sådan, at vi i visionen, vi er mere end det store, har fast lagt sådan nogle punkter, pændene vi har sat ud i horisonten, vi vil gå efter. Og et af det helt væsentlige er selvfølgelig, hvordan vi inddrager borgere og brugere i udviklingen af vores kommuner. Og dermed gør alt, hvad vi kan for, at alle får en fornemmelse af fællesskab og ejerskab til den kommune, der bliver vores, den nye. Det har vi holdt forskellige møder om, høringer om, og det udmønter sig nu i det der her en politik for nærdemokrati. Og det er bygget over de tre former, brugerdemokrati, borgerdemokrati og projektdemokrati.
Og det er så udgangspunktet, det vi starter på, men det er jo det, som andre ting, vi arbejder med, sådan et slags dynamisk papir, der som gerne skulle udvikle sig efterhånden. Men det er så det, der ligger til godkendelse som vores start. Jakob Dagerhøj. Ja, vi i Socialdemokraterne kan jo varmt anbefale det forslag, som nu ligger til vedtagelse. Men jeg vil samtidig sige, at det er et meget ambitiøst projekt, vi hermed sætter i gang. Og det kræver jo, at vi lever op til det, vi selv skriver i forslaget. Nøgleordene, det er åbenhed, forskellighed, fællesskab og ejerskab. Og flere steder er der omtalt initiativret og initiativpligt. Og det bygger på kommunikation. En gensidig kommunikation. I forslaget står også omtalt, at vi skal have en hjemmeside, hvor vi kan læse om de projekter, som vi ønsker, skal, som er i spil, som folk de arbejder med. Og vi går ind og kigger på vores hjemmeside i øjeblikket, så kan vi altså ikke læse meget om, hvilke projekter vi arbejder med. Så det er en forpligtelse, som vi hermed nu giver os selv. Så hvis det her det skal lykkes, og de ord, der står i det forslag, skal kunne stå ind for, hvad der står, så skal vi altså se at komme i gang med det, lige så snart, som vi nu får overtaget styret. Jeg tror på, at det kan lade sig gøre. Det håber jeg også sker i hvert fald. Ja, det er klart, at kommunikationen i sig selv er et væsentligt element i udviklingen af borgerne. Jeg fornemmer, at vi er enige. Ja, Lisbeth? Ja, for det radikale, der er åbenhed altid ved at højt på vores prioriteringsliste, så vi kun tager godt imod det her og anbefaler den her. Den her politik. Og der står blandt andet også, at i projektdemokratiet, der omfatter borgerinddragelse i ad hoc tilknytning til midlertidige projekter. Det er vigtigt, at vi får borgerne med ind i det. Det er det, der er interessant. Det er kun positivt. Tak. Ja, vi har godkendt. Punkt 4. Tilbud om samarbejde vedrørende danskundervisning til voksne udlændinge med flere. Og der er det sådan, at vi skal tilbyde de udlændinge, der bor i kommunen, danskundervisning. Og det er en af de ting, der selvfølgelig skal koordineres i den nye kommune. Vi har gjort det lidt forskelligt. Og der er så kommet en henvendelse fra Odense om, at vi går med i et udbud, de vil lave omkring den form for undervisning. Det er blevet vurderet her i vores arbejdsmarkedsudvalg, og der er man enige om at gå efter et samarbejde med Dansk Flygtningehjælpsprogskole i Nyborg. Så dermed pænt og høfligt afslag til Odense, men et samarbejde med Nyborg. Marianne, velkommen. Det er også et godt forslag, at vi via Dansk Flygtningehjælp om at tage sig af sprogundervisningen. Men det, jeg ikke kan se af materialet, det er, hvor den gruppe, vi nu har haft et projekt kørende om på Strandgården, unge sent ankomne mellem 18 og 25 år med anden etnisk baggrund, som i dag får noget sprogundervisning på Strandgården. Det fremgår ikke af det. Det har hele tiden været en succes, og vi må ikke ret gerne tage det på gulvet. Så jeg ved ikke, om nogen kan svare på det, om man har talt på dem. Ja. Michael Gamborg. Jeg er glad for, at du rejser den her lille problemstilling, Marianne. For det første, i det her punkt, det er et udbudsmateriale, der kommer fra Odense Kommune, og vi vil være med i det her samarbejde. Når vi så kigger på det her, vi skal gøre det ens, vi skal harmonisere, så står vi med en debat i arbejdsmarkedsudvalget, der nu også er i SAMU, om at så sige, hvordan kan vi hjælpe borgere af anden etnisk herkomst, altså borgere, der har brug for at lære dansk på den bedste måde, så det gavner borgerne, så man kan komme hurtigt i gang, enten med undervisning eller uddannelse eller ude på arbejdsmarkedet, så de kan blive en integreret del i vores samfund. Der har vi vægtet meget højt netop de her ting, altså de ting, vi lige stod og sagde, og har valgt Nyborg som stedet. De mennesker, der er ude på
Strandgården på nuværende tidspunkt, de er ikke med i det her materiale for Odense. Det er en samlet pakke, der er kommet fra Odense, som vi siger nej tak til. Det vi går i gang med nu og har bedt forvaltningen om, det er at begynde at arbejde med, hvad har vi af gode tilbud på nuværende tidspunkt i vores kommune, som vi kan gøre brug af, og hvordan skal vores samarbejde med Dansk Flygtningehjælp ude i Nyborg, hvordan skal det komme til at være, og så kigger vi på det på der. Så der kommer en debat efterfølgende om at få et godt samarbejde med Dansk Flygtningehjælp, og hvad der ellers vil være. Ja, så det er altså lidt en forholde sig til hovedsvægenvendelsen, og så siger vi, at vi går den anden vej. Ja, vi tilslutter os. Punkt 5. Forslag til henvendelse til Byens Amts Sygehusudvalg vedrørende visitationsgrænser. Og det er jo, han er sagtens følge Tom, der kører for øjeblikket. Selvfølgelig er det nye grænser, der er fremme for Odense sygehus kontra Svendborg sygehus, hvor vi her påpeger, at der er nogle uheldige konsekvenser, og specielt da den dag, vi er en ny kommune, at der sker en grænse i kommunen. Så derfor har jeg altså Møller ikke lavet et forslag til brev, som vi indstiller sendes til udvalget. Værsgo. For et lille års tid siden blev vi her i Kerteminde Kommune gjort opmærksom på via vores privatpraktiserende læger, at der var ved at ske en ændring i visitationen af vores borgere til henholdsvis Svendborg og Odense. Det fandt vi i Kerteminde Kommune var meget uheldigt, så byrådet skrev til sygehusudvalget og gjorde opmærksom på de problemer, det ville medføre. Sygehusudvalget svarede os, at det kunne de godt måske se lidt af, men de ville nu gerne prøve en periode og så se, hvordan det ville gå. Den periode er gået så rigeligt, nu vil jeg sige, og sommeren har jo vist os, at det ikke fungerer ordentligt. Så sent som i går var et læserbrev, hvor man skrev frit sygehusvalg, ikke i Kerteminde, og der var en borger, der meget tydeligt forklarede, hvilke problemer det giver, nemlig at man blev afvist på Odense sygehus og kørte videre til Svendborg, efter man var kommet ind på Odense sygehus. Det er aldeles uacceptabelt for os. Så jeg er meget glad for, at sammenlægningsudvalget vil være med til, at vi retter en henvendelse endnu en gang til sygehusudvalget, og dels beder om, at vi må blive visiteret til Odense, og de sidste linjer, synes jeg, i særdeleshed er væsentlige. Der står, sammenlægningsudvalget anmoder derfor sygehusudvalget i Fyns Amt om snarest at udforme en utvetydig tilkendegivelse til ambulanceførere og praktiserende læger, at akutte patienter skal indbringes til det nærmeste behandlingssted, uafhængigt af de eksisterende visitationsgrænser. Hvis de fastholder de visitationsgrænser, vi har, nu vel, det må vi leve med, men det er uacceptabelt, at man ikke kommer til det nærmeste sygehus, hvis man akut skal indlægges. Så jeg er meget glad for, hvis sammenlægningsudvalget vil bakke op omkring dette. Ja, og Jakob Dauer. Det er ganske uanstændigt, at man kan dele en kommune på den måde, man har gjort her. Og når man kigger på det materiale, som amtet havde til afgørelse i sin tid, så kan man se, at det var faktisk en ren studehandel, der foregik. Fordi man har åbenbart sagt, at OH det er et område, og Sygehus Fyn det er et andet område. Det er så Svendborg Sygehus, der skal tilgodeses. Og så har man slået nogle streger og sagt, hvorfor får man nogenlunde lige mange kunder i butikken. Og der havde man så et mulighed ved at sige, at så Gammel Kerteminde Kommune, den skal til Svendborg. Hvis ikke det er Gammel Kerteminde Kommune, så er det Aarup Kommune. Og der er det jo altså, selvom det er en god partifælde, så vil jeg nok sige, at der bor Poul Erik Svendsen hen, sygehusformanden. Så man kan se under sig, at Aarup ikke kom med til Svendborg. Vores mand på Jamsrådet, Jens Arne Hansen, stemte imod som den eneste. Jeg håber, at det brev, vi nu sender, kan påvirke Amtsrådet, hvor de nu skal evaluere afgørelsen, således at vi får... Det betyder jo ikke, at Langskov og Munkbo så skal sendes til Svendborg. Jeg håber meget, at det betyder, at vi skal køre til Odense. Ja, så er det Kåre, Jørgen. Jamen, jeg skal ikke forstå, at jeg kun komplementere det her initiativ, der er taget, som vi selvfølgelig bakker 100% op om. Vi skal endnu en gang sikre, at vi ikke bliver glemt leve på Nordøstfyn den sammen, så det kan kun blive færdigt. Annette? Jamen fra SF der bakker vi også meget op om den her henvendelse, for vi kan også sige, at det er også et svært administration, at vi skal til at køre med to forskellige systemer. Det er fuldstændig uhensigtsmæssigt.
Det, jeg synes, der er meget væsentligt det her, det er faktisk det, der står med, at man udvalgte er også opmærksom på den enkelte patient med det frie sygehusvalg. Det her er jo et rigtig godt eksempel på, at det her frie sygehusvalg absolut ikke er særlig frit. I hvert fald ikke frit, når man kommer fra Kerteminde. Så hvis vi kan få skabt noget opmærksomhed omkring, hvad vil det egentlig sige, et frit sygehusvalg, hvad betyder det? Og så også simpelthen, jeg rejste også et spørgsmål i Kerteminde Byråd, det er omkring transport. Fordi selvom vi har et frit sygehusvalg, så har vi ikke fri transport. Hvis nu en patient, i stedet for at blive indlagt i Svendborg, vælger at blive indlagt i Odense, så vil man muligvis kunne få sin transport, hvis det er en gentagende behandling, dækket, hvis det fortsætter i Svendborg. Men hvis man ønsker at overflyttes til et andet sygehus, så skal man selv betale for sin transport, og så er den jo ikke fri. Så hvis, når der står her, det frie sygehusvalg har den endelige afgørelse i forhold til behandlingssted, på en eller anden måde bare kunne få gjort opmærksom på, at det her det også handler om transporten, fordi det er ikke frit, og man kan ikke selv bestemme, hvilket sygehus man vil komme til. Så meget, meget stor ros til den her henvendelse, og vi er meget spændt på, hvad der kommer ud af. Og Lisbeth, det er man på. Også fuld opbakning herfra. Og der er netop det her, hvor der står, netop de patienter, som befinder sig i en situation, hvor de hurtigst muligt skal under lægebehandling. Så der skal der ikke være tvivl om, at det skal være det nærmeste sygehus. Tid, det ikke kunne koste menneskeliv. Så har jeg et problemstilling. For eksempel, hvis man nu ude på Fyn, eller ude på Hindsholm har en odenseaner i et sommerhus og en kerteminder, ude på det samme. Hvad så? Så den ene køres til Odense, og den anden køres til Svendborg. Altså, det er fuldstændig, det må være det nærmeste. Tak. Jeg kan ikke svare dig på det, for historien i stedstiden i går gør det jo lidt grotesk. Jeg mener bare, at det mindste, vi kan forlange, det er, at pårørende ikke skal opleve at sidde i en ambulance og høre falkføreren diskutere med en eller anden rørt arm, hvor de nu skal køre din patient ind. Det må ikke forekomme, og det har jeg hørt eksempler på. Og det beskriver lidt om det her, det er altså noget, som må tages op, således alle kan se indholdet og fornuften i det her. Jan Johansen? Jamen, det der bringer mig frem, det er, at faldfolkene er jo organiseret i 3F, og jeg har siddet nede på en faldstation, hvor de har diskuteret det her hen over morgenbordet. Og det er altså nogle kraftige diskussioner, de får med sygehusen. Og nogle gange så holder de altså bare derude og afleverer dem. Det er så grotesk, at jeg ikke vil fortælle det her, men det vil løse problemerne for faldfolkene også, for de har også store kvaler med, hvor de skal aflevere, og de synes, at nu skal de køre til Odense på det hurtigt. Men de har været ude for eksempel, kommer borgeren fra Odense, så skal man aflevere dem i Odense, kommer de fra Kerteminde, så skal de afleveres i Svendborg. Selvom de bor herude i sommerhus. Ja, men vi er alle enige om at prøve at sendes nu, og vi håber på, at der meget hurtigt kan blive en reaktion. Punkt 6. Forslag til overordnet organisering af den udførende del af hjemmeplejen i Kerteminde Kommune. Det er et omfattende punkt, sådan tekstmæssigt. Men det beskriver jo en af de her processer, som er sat i gang nu, med at vi 1. januar ophæver kommunegrænserne, som vi kender dem i dag, og derfor skal se på organiseringen i det her tilfælde af hjemmeplejen, sådan med nye briller. Og da, som man skriver her, ud fra en helhedsorienteret og tværgående tankegang. Selve modellen er så, at man etablerer 3 plejedistrikter med 2 ledelsesniveauer under afdelingslederen for udførelsen af ældreområdet. Der er stadigvæk de 3 gamle distrikter, Kerteminde, Munkebo og Langeskov. Og det vi nu gør her med det her, den her organisering, det er egentlig, at vi giver det her område mulighed for at få kamp til ende med organiseringen, så hvis man er klar til den 1. januar. Men det her, det er altså den øverste del af ældreområdet, som her får på plads. Og indstillingen er så også fra et enige sociale ældreudvalg fuldt. Jan Johansen. Jamen, det er dyr værk, så jeg har bedt om en overhætter. Nej, jeg har ikke. Jeg vil gerne sige, at det har været godt gennemarbejdet. Der har været mange møder, også med medarbejdernes repræsentanter. Og vi synes, det resultat, vi er nået til, som vi foreslår nu, det er et ikke så stor enhed, at de ikke kan overskue dem for medarbejderne, men det er enhed, hvor de heller ikke bliver sårbare.
Og de gamle, eller Munkebo, Kærteminde og Langeskov, de havde jo ved at sige en ledelse på alle plejehjem, og det var 5 plejehjem. Den nye ledelse i dag, det er jo, at man fastholder Munkebo, Langeskov og Kærteminde. Men Munkebo har Lindhøj liggende, og Langeskov har Birkelund liggende og får Dalsbro ind under nu i deres distrikt. Og Kærteminde distrikt, det bliver Fjordly og Svanehøj. Og de får alle sammen ved at sige en distriktleder, der er ansvarlig for den daglige drift. Så dertil kommer der også en funktionsleder, som er tværgående for alle distrikterne, der skal tage sig af madservicen, sygeplejerske, forebyggende og aktiv træning. Derved får man også noget ensartet igennem det hele. Og det er jo også ganske fornuftigt, fordi de gode ting og erfaringer, man kan få, dem skulle man gerne have ud på alt i alle distrikterne. Så er der også selvfølgelig hele besparelsen, der ligger i det her. Det er ikke alene besparelsen, vi har gået efter. Vi har gået efter de optimale driftscentre. Men der ligger jo sådan set også en besparelse i det her fremadrettet. Og den ligger på omkring 700.000 om året. Og der kan man jo sige noget af det, som man har diskuteret. Hvor er det, man sparer hen? Her sparer man i den øverste ledelse og får en god besparelse ud af det, som man kan bruge til andre ting. Så her har vi egentlig taget hul på det. Så jeg synes egentlig, at det er godt gennemarbejdet materiale, og jeg håber og siger held og lykke fremover med de nye driftscenter. Tak. Ja, Maja Margon. Jeg vil også lige Venstre synes, at det der ligger foran os, det er en fornuftig ny organisationsmodel, hvor vi tidligere talte om områdeledere og gruppeledere. Der signalerer vi nu, at nu starter vi med noget helt nyt. En ny fælles kultur og en ny professionel faglighed ved at bruge andre navne som distriktsleder og teamleder. Vi er også glade for, at vi nu får en forenklet ledelse, fordi vi ser samtidig, at der er en styrket ledelse. At vi så også får en økonomisk gevinst ud af det, kan vi jo kun være glade for. Men det, der er vigtigt med den nye struktur, det er, at vores kerneydelser som personlig pleje og rengøring fortsat vil være tæt på borgeren. At vi så med den specialiserede ydelse nu udnytter alle de ressourcer, vi har på tværs af hinandens nuværende kommuner, så vi får den bedst mulige og specialiserede ydelse, kvalitetsmæssige ydelse. Som noget nyt, så påpeger man, eller foreslår man jo i ledelsesteamen, at der bliver en faglig udviklingskonsulent. Der vil vi bare sige, at det er vigtigt, at der er en meget klar adskillelse omkring kompetencerne mellem, hvad den udviklingskonsulent skal tage sig af i forhold til teamlederne og distriktslederne. Fordi i materiale kan vi se, at de har nogle overlappende funktioner. Men vi tror på, at man fra forvaltningens side får det præciseret, fordi det mener vi er meget vigtigt, at der er en klar adskillelse af de kompetencer. Det er vigtigt, at der ikke kommer flimmer på skærmen. Så vi anbefaler det, der foreligger. Ja. Jeg fornemmer hermed, at vi er enige om at godkende hermed. Så er der punkt 7 om den specialiserede revalideringsindsats. Og det er en af de opgaver, vi i kommunerne nu her får fra 1. januar. Ansvaret for revalideringstilbudene, både på løb og projekter, som vi til har været i aftensregi. Og det betyder altså, at vi selv fremover skal tilbyde de mere specialiserede revalideringsforløb, enten ved os selv på vores egne institutioner, eller på selvegne institutioner, eller ved hjælp af andre kommuners institutioner. Og det fremgår simpelthen af loven om den aktive beskæftigelsesindsats. Vi skal også lave en årlig redegørelse, som vi sender ind til de centrale myndigheder, der dermed kan se, hvad vi har tænkt os og dermed også acceptere, at vi udfører det rigtigt. Og det er sådan set den redegørelse, som der nu er på vej igennem vores system. Det går lidt hurtigt, fordi den skal også over det lokale beskæftigelsesråd. Og de holdt møde i går,
Og der kan vi så tørre sveden af panden og sige, at den kunne de også godkende. Nu var de lidt bekendt med den på forhånd, men dermed er forudsætningerne egentlig for, at vi kan behandle den her i dag. Og jeg fornemmer, at det er opbakning til redegørelsen, som den siger. Michael, kun en ganske kort bemærkning. Vi kender det i SAMU hele det her, og vi har lige haft budgetseminar, hvor vi har gennemgået de blokke, og der lå det som et materiale. Det lokale beskæftigelsesråd ved godt, at proceduren var lidt omvendt og så videre, men jeg skulle i hvert fald mere eller mindre, som det blev nævnt på det lokale beskæftigelsesråds møde, sige, at det er en stor buket til byrådet for et godt gennemtænkt projekt, og det var deres til os her. Så. Det tager vi da til os. Men i øvrigt fornemmer jeg, at der er enighed om, at det er punkt 8. Bibliotekerne i Nykerleminde Kommune. Også en lidt lang og lidt kompliceret sagsfremstilling, som egentlig tager udgangspunkt i, at det er nogle IKT-systemer, der sætter det hele i gang. Men det er jo så også sandheden, at det er i hvert fald en af de helt basale elementer i en biblioteksfunktion. Det er, at man har nogle bibliotekssystemer, som der styrer hele processen med bogudlån og bogindkøb og alle de ting. Der har man været nødt til at finde et fælles system, og der har man også peget på systemet. Og der er så redegjort for, hvordan selve IKT-systemet implementeres i vores biblioteker. Det vi skal forholde os til, det er det der her punkterne 1-5 på side 10. Valg af navn, placering, lånetid med videre. Og der har man dels været meget grund i forberedelserne, men SAMU Kultur og Fritid har også i enighed foreslået, at navnet bliver Kerteminde-bibliotekerne. Og der er en afdeling i Kerteminde, Langeskov og Munkebo. Man indstiller, at hovedbiblioteket placeres i Munkebo. Og det vil betyde, at indkøbs- og klargøringsafdeling placeres her, ligesom administration, såsom bogføring og anvisning af bilag, finder sted herfra. Og baggrunden for den anbefaling er, at biblioteket i Munkebo har den bedste plads og infrastruktur. Samtidig vil der kunne frigøres plads på bibliotekerne i Kerteminde og Langeskov, således at der kan i gang sættes en udvikling i relation til borgernes anvendelsesmuligheder, ligesom der vil kunne tages hensyn til brugerønsker. Jeg vil godt lige til sagen oplyse, fordi det har fremkommet senest i pressen, at Kerteminde Bibliotek ikke har været helt enige i indstillingen. Og der skal jeg så lige sige, at vi kan godt sige, at sagsfremstillingen måske mere klart burde have rummet det. Der står dog, at deres notat er bilagt sagen. Så hermed sagt, at det har indgået, og alle har været bevidste om, at der var en indstilling fra biblioteket i Kerteminde, om hvor man havde et andet ønske. Men det er indstillingen fra SAMU, Kultur- og Fritidsudvalg. Kåre Jørgensen. Jeg synes, det er vigtigt at få sagt herudover, at det materiale, som har ligget til grund for den her beslutning, det har jo, og det gør altid processen nemmere, været godt gennemarbejdet, der har været i overvejelser, der har gjort os taget studie i hensyn til det notat, som er kommet fra Kerteminde Bibliotek, og som har været studeret med interesse også. Men det er vigtigt her at få sagt, at det der rent praktisk vil betyde, det har jo ikke noget at gøre med, at man fra Kerteminde eller Langeskov Bibliotekene tager en bøger ned og sender til Munkebo. Det er et spørgsmål om, at man alene samler nogle administrative funktioner. Der er en fordelingscentral i Munkebo, som hver kan håndtere det her. Og med det resultat, at der gerne skulle blive noget yderligere mulighed for at gå i Langeskov og i Kerteminde og finde plads til nogle udvidelser til glæde for os alle sammen. Det synes jeg lige er vigtigt at få sagt. Og så er det også godt, at vi allerede på nuværende tidspunkt har fået det her på plads i en ro til at få tingene harmoniseret og kørt ind i en fornuftig gang. Men altså, der er ikke tale om, at nogle af vores tre biblioteker med den her beslutning får et ringere sortiment eller et ringere udbud. Den ringer servicering end den, der er i dag. Ja, Annette?
det her med bibliotekerne er jo sådan set et meget godt eksempel på, hvad der sker nu i hele sammenlægningsprocessen. Vi havde lige før omkring ældreplejen, hvor nogle center bliver lagt sammen, og man vælger en form for ledelse. Nu gør vi det også med bibliotekerne, og vi vil garanteret også komme til at se det på andre områder. Og så, hvad skal man sige, tilbageblikket, det er, at det er svært ikke at føle sig valgt fra, og det tror jeg egentlig bare, man skal have forståelse for. Og så efter i dag, kan man sige, at nu er der taget en beslutning, og vi nikker til den, så vil jeg også sige, at den politiske opbakning må være til, at vi lægger vægten på, at der nu skal udvikling i gang på Kerteminde Bibliotek, der skal udvikling i gang på Langeskov Bibliotek, og så samler man nogle praktiske administrative funktioner i Munkebo, og det er det, der gør, at de kommer til at hedde hovedbibliotek. Men selve biblioteksarbejdet, biblioteksvæsenet, må vi så bakke op om, at det bliver udviklet i Langeskov og i Kerteminde, så det kan bære navnet Kerteminde Bibliotekerne. Men eksemplet er meget godt til, hvad det er, vi har gang i, og vi må forsøge politisk at bakke op omkring også de personaler, som sidder i den situation, også fra i morgen af. Ja, Lisbeth. Ja, med hensyn til det bilag, der lå i sagen, vil jeg sige, at der er ikke noget til hinder for, at der kan være aktiviteter på biblioteket, og der kan faktisk være flere aktiviteter på Kerteminde Bibliotek end tidligere, fordi der bliver frigjort plads. Så det er ikke noget med, at man lukker hverken ene. Jeg er enig med hverandre. Jeg er enig med Annette, at vi skal have udvikling i sådan et Langeskov som Kerteminde. Ja. Ja, vi har godkendt sammen. Det er anbefalingen. Punkt 9. Det er et spørgsmål om fælles fysiske erhvervs udviklingsprojekter. Der er det jo sådan, med den nye konstruktion, hvor amtet forsvinder, at der jo er en række projekter, som Fyns Amt helt og delt har finansieret, der nu står og, eller hvad skal vi sige, mere, hænger og svæver lidt frit i luften. Fordi det er projekter, der måtte være tilknyttet forskellige medarbejdere og andet. Og hvis finansieringen falder væk, så lukker og slukker de jo per 31.12. Derfor er der jo i forbindelse med opbygningen af amterne nogle penge, som så er lagt ud til kommunerne. Så vi har altså fået nogle penge til at løfte nogle opgaver. Men vi skal nu på Fyn blive enige om nogle projekter, som vi så siger, dem vil vi gå ind i fællesskab og løfte. Der er nævnt nogle projekter her, og det er et samlet beløb, som for vores kommune ville betyde 650.000, hvis vi sagde ja til det hele. Det er sådan, at der netop også i Borgmesterforum er en snak om, og der er også en beskrivelse af, hvad projekterne indeholder. Og vi er også enige om, at vi skal jo ligesom benytte lejligheden til måske lige en gang imellem at stoppe op og sige de projekter, der er kørt. Skal vi måske vinkle dem anderledes, eller er der noget, vi sådan kunne sige, at vi bruger lejligheden til lige at bremse op, og se, kan de komme ind i en anden sammenhæng. Men vi borgmester skal jo blive enige, og det skal vi gerne blive sådan i løbet af meget kort tid, fordi der er nogle folk ansat i de her projekter, og hvis de ikke har noget arbejde 1. januar, så skal de jo behandles rimeligt og godt. Men vi har sådan en lille hængeparti med, at nu skal vi altså kunne nikke til det, så vi mødes inden ret længe i det fælles borgmesterforum. Og vi har i det budgetoplæg, vi laver, opereret med en blok, der hedder 300.000 kroner, men jeg fornemmede stemningen på seminaret, var den, at man sagde, at vi skal selvfølgelig ikke være dem, som stopper nogle gode projekter. Vi skal ikke være 1 ud af 10, der siger nej. Det må ligesom være, hvor langt kan man opnå enighed, hvad synes man, der skal gå videre, og så må vi se at opnå den fælles fynske enighed. Vi kunne godt sige, at det skulle nytte være endnu en af de mange påstande, at på Fyn kan vi ikke blive enige om noget som helst. Så jeg forventer, at man ligesom kan følge den indstilling op, som vi havde på seminaret, at nu må vi se, hvad vi kan blive enige om, og så må vi eventuelt skrue lidt på beløbet til vores endelige budgetbehandling. Det er vi enige om. Så har vi et andet af de store projekter, som kører i høj gear derudad,
det er hele vores IT, informationsteknologi, projektet, hvor vi jo skal have alle vores IT-systemer op at køre, således at overgangen fra 1. januar løber fuldstændig smertefrit, at det hele går over i den nye kommune uden problemer. Vi har tidligere forholdt os til selve det, at vores daglige funktioner, alt med lønninger og pensioner og alt med det, som kommunedata stort set kører for os, at det kan blive lagt over. Et arbejde er i fuld gang, og som forløber særdeles godt. Kompliceret arbejde, men de meldinger, vi får nu, det er faktisk på alle områder. Vi har haft 8 arbejdsgrupper i gang i kommunen, der har haft hver deres projekter. Det kører godt, og det er de 12 millioner, vi lavede i den oprindelige, til den oprindelige finansiering. Vi er leasingfinansieret, så derfor taler vi om leasingrammen. Vi vidste også, at der er en stribe andre ting, som også skal bringes på plads. Og det er nævnt i den her omfattende redegørelse, som ligger ved. Og det er jo sådan, at nogle af tingene, må vi sige, jamen det er simpelthen noget, som krav udefra og siger, vi skal have op at køre. Og andre, det er sådan nogle opgaver, der kommer udefra. Så noget som pas kørekort skal vi til at udstede nu her. Vi får et helt nyt arbejdsmarkedssystem ved det, vi får hele arbejdsformidlingen lagt ud til kommunerne. Så på den måde kan vi sige, at der er flere ting, som, ja, det er jo ikke blevet spurgt, som vi kunne tænke os det i Kerteminde Kommune, det er besluttet ovenfra. Men et godt gennemarbejdet materiale havde vi til drøftelse i økonomiudvalget i sidste uge. Og vi kan sige, at vi var enige om alle sammen, at det er nogle ting, som vi må erkende, at dem er man altså nødt til at få sat i gang nu, således det også kan være klar til 1. januar. Så udvidelse af leasingrammen med i alt 4,945 millioner kroner, det er indstillingen fra økonomiudvalget. Jakob? Ja, jeg har ikke så meget en kommentar til selve udgifterne, men jeg har en kommentar til det notat, der ligger til grund for det, det ligger som bilag til her i dag. Og der vil jeg gerne rose de, der har skrevet det, fordi for os lægfolk, der kan der være mange frække ord i alt det der IT. Jeg synes, det er skrevet på en god måde, sådan at vi kan forstå, hvad der står her. Og det betyder, at det er nemmere at træffe den her afgørelse. Dog tror jeg ikke, at vi alle sammen er 100% klar over, hvad alle ordene betyder i de der forskellige projekter, men det går vi ud fra, der er nogle fagfolk, der gør. Ja, jeg fornemmer dig enig om at følge indstillingen. Punkt 11. Det er forslag til bygningsmæssige ændringer på Rådhuset. En sag som den, vi havde før, hvor vi nu kan sige, at den nye kommune skal fungere på de nye konditioner fra 1. januar. Vores forvaltninger skal samles, så vi får den mest effektive indsats fra første dag. Så derfor skal vi også bygningsmæssigt på anden måde skiltning have bragt på plads, således at det hele kan køre fra denne dag. Da jeg lavede et omfattende notat, vi havde et temamøde her den 29. juni, hvor vi samlede SAMU's medlemmer, drøftede forslaget. Vi var enige om, at der var behov for nogle præciseringer, og det er så sket, så derfor har vi et notat af 1. august 2006, som ligger til grund for en eventuel beslutning. Dette notat slutter med et behov for en økonomi på 3.935.000, og det rummer så alt, hvad det her ombygning og indretning. Der er flytteomkostninger og udgifter til skiltning, IT-kabling med videre. Nu er det sådan, at SAMU jo ikke har nogen penge i år. Det er først fra januar, så derfor skal vi tilbage til de gamle kommuner for at finde finansiering. Og der er det så opgjort, at der var et oprindeligt beløb på 123.000, som vi har sat af til indretning i budget. Der er et beløb på 723.000, som vi fik i mindre forbrug i forbindelse med vores skatadministration.
Derefter er der så 3.088.000 tilbage, som så er fordelt imellem tre kommuner i forhold til den officielle fordelingsnøgle. Så de tre byråd har så skulle forholde sig til denne finansiering. Og der er jo så meldinger nu fra Langeskov og Munkebo, at de indstiller, at det er et beløb på 3,9. Og fra Kerteminde er der en indstilling om et beløb på 3,5. Dette er finansieringen. Den anden del, det er selve indholdet. Og det er jo temmelig klart også i cirkulæret, som der står her omkring sammenlægningsudvalget, hvad vi skal i vores funktionsperiode. Vi skal træffe bestemmelser om indretning af den nye kommunes administration. Så hele snakken om, hvordan vi skal indrette os, er selvfølgelig en, der foregår her mellem os 25 medlemmer af SAMU. Jeg vil sige, at vi har talt om situationen. Vi skal jo videre i det her. Og vi er enige om, at vi må sige 3,5 millioner. Det kan vi leve med. Vi må også sige, jo før vi kommer i gang, jo mere prisbilligt kan vi gøre det, jo flere processer kan sættes i gang. Hurtigt ikke mindst flytteprocesser, således at det kan være med til at lave en revision. Men ellers så vil jeg sige, at vi skal som sagt forholde os til det notat, og jeg vil som udgangspunkt sige OK til den tilpasning til 3,5 millioner kroner, som så der er skabt fælles grundlag for. Og jeg skal høre, om der er bemærkninger til indstillinger, med vi følger notatet og finansieringen. Hvis der ikke er bemærkninger, så vil jeg konstatere, at vi er enige. Punkt 12. Udskiftning af medlem i ældre- og handicapudvalget. Og der har vi fået meddelelse fra konservativ gruppe Else Møller, at Lars Ole Valsø ønsker at udtræde ældre- og handicapudvalget, og i stedet indtræder Else Møller. Og så er der samtidig bemærkninger om, at i næste måned en stedfortræder på en mors sted for Brugbrejer Larsen. Det har vi gerne udkendt. Punkt 13. Har vi ham? Punkt 14. Ansøgning om rente- og afdragsfrit lån til færdiggørelse af ladebeskibsprojektet. En historie, som skulle være en solstrålehistorie, den er beskrevet meget i pressen og også andre steder. Ladebeskibet, der bygger en ny udsendingsbygning med videre, har fået 6 millioner af Fyns Amt. Og de lukker det jo, som alle bekendte, en af mig til 12, så forsvinder de 6 millioner også. Augustinusfonden har til det projektet 3,4 millioner kroner. På betingelse af, at projektet kan gennemføres i sin helhed. Så derfor der er forslaget og den beslutning, der ligger fra Kerteminde Kommune, fordi det er gode grund i år, og derfor Kerteminde, der skal beslutte og indstille, at man meddeler en bevilling som et anlægstilskud på 2,6 millioner kroner. Med moms og andet, så bliver det det beløb, som der er taler om her. Og på betingelse af, at vi her kan sige ja. Men jeg fornemmer, at der er en positiv stemning til projektet. Så Lisbeth? Ja. Jeg opfatter det her som en kommunal garanti eller en kommunegaranti. Og jeg husker, da Hans Larsen sagde, at den bygge, der stillede mig også her i byrådet, en kommunegaranti, som aldrig blev brugt, fordi man var så dygtig i museumsledelsen til at få tilskud af fonde. Og det håber jeg også, det er det her, og jeg har en tro på, at det vil gøre det. Ja, vi er enige i, at til fuld også. Punkt 15 går ud. Punkt 16, trafiksanering i Martlev og Birkene. Et
trafiksikkerhedsprojekt, som har været i de to byer, for det er stemt. Og det har så været til behandling i Langeskov, og det drejer sig om, det er, at der skal frigøres et beløb på 700.000 kroner, og det er sket i enstemmighed i Langeskov, og det går jo også ud fra, at vi her kan nikke til på samme måde. Det har vi gjort dermed, at dagsordenen for mødet er udtømt. Så hermed tak for i dag. Samu skal dog lige flyve lidt tilbage. Lad os gå og tage.